med rød hjelmfarve, Nicky Petersen. Har blå hjelmfarve, det er hans 29. finale. Han har 8 sejre. Jason Crump med hvid hjelmfarve, 51 finaler, 16 sejre. Og så altså Rune Holta, hans 6. finale. Han har stadigvæk sin første sejr til gode. Rune Holta var sidst på podiet i forbindelse med det polske Grand Prix sidste år i Bydgoszcz. Der er det faktum, at Nicky Petersen i Grand Prix-sammenhæng aldrig har været på podiet på svensk jord, hverken det svenske Grand Prix eller det skandinaviske Grand Prix. Det faktum kan selvfølgelig være en statistisk tilfældighed, men lad os se, om han kan bryde det i aften, Nicky Petersen i blå hjelmfarve. Start for Nicky Petersen. Det var som om, at Jason Crump stod en lille smule stille. Det er Nicky Petersen. Han lægger sig ind foran Frederik Lindgren. Kommer Holta. Så kommer Rune Holta. Det skifter frem og tilbage. Nej. Så er det Frederik Lindgren efter Rune Holta. Nicky Petersen nede på tredjepladsen. Jason Crump er sidst. Skal det virkelig lykkes, Rune Holta, så kan vi godt unde ham en Grand Prix-sejr. Det skal være helt sikkert. Nicky presser på Lindgren. Det er Rune Holta foran Frederik Lindgren. Nicky Petersen på tredjepladsen. Crump sidst. Nicky Petersen langt ude i barrieren. Vil gerne op forbi Frederik Lindgren, men han skal passe på, at han ikke satser for meget. For der er for langt op til Rune Holta. Har en omgang igen. Han er på vej til sit livs triumf, Rune Holta. Han har kæmpet så hårdt, haft skader og alt muligt imod sig. Endelig lykkedes det formentlig nordmanden. Ej, det er jo fantastisk for Rune Holta. I hans 50. Grand Prix, Rune Holta vinder i Göteborg. Det svenske Grand Prix, Lindgren bliver toer. Nicky Petersen treer. Jason Crump nummer 4. Her går den så. Finalen. Nicky Petersen i front, og der er ingen tvivl om, at han selvfølgelig er lidt frustreret over, hvad der sker her. Holta, han kører simpelthen bare rundt om ham, og har masser af fart på rundt i første sving. Han har det under kontrol, Nicky, kører forsigtigt, og ja, prøver at køre racet dagen frem. Prøv lige at se Rune Holta, han kom fra sidste pladsen, og så helt op foran. Den polske nationalmelodi for manden fra Randerberg ved Stavanger. Rune Holta vandt sit Grand Prix nummer 50, og hermed er en vanvittig